Det var altså dag nummer 6. I dag var jeg ude på shoppingtur, og jeg var altså faktisk nødt til at blokere for mig selv, fordi ellers ville min bankkonto have været meget strabaseret. Så det var helt godt, og jeg var egentlig godt tilfreds med det. Så, så vil jeg gerne fortælle noget om, jeg er faktisk blevet bevidst om noget. Jeg synes, når man siger ja til nogen, om det er nu børn eller voksne, så skal man virkelig mene et ja. For især børn, de mærker, når man er autentisk, og det er vigtigt, at man er. Det synes jeg i hvert fald. Og jeg tænker meget over konsekvenserne, når man siger nej til et barn eller en voksen. Det har jo konsekvenser, og det er jeg blevet meget bevidst om. Og det er meget godt. Det var det for i dag.